Velkommen til en ny episode af Brug din tablet. Jeg vil her sætte en hel genvej op, der opsamler mine forbrugsdata. Jeg starter med at gå i arkiver og opretter en mappe, hvor jeg kan gemme den fil, som jeg skal lave lige om et øjeblik. Mappen skal være lavet for, at genvejen kan lægge en fil i den. Det er forhåbentlig forholdsvis klart. Nu har vi oprettet mappen. Der er ikke oprettet nogen fil, det gør genvejen. Så går jeg over i genveje, og jeg trykker på plusset, fordi jeg vil lave en ny genvej. Og det første, man kan gøre, det er at give den et navn. Og jeg skal ikke være karrig med at give navne, fordi sådan en genvej kan findes i flere versioner, så du har skrevet, hvad det er, men den første, jeg forsøgte, den har jeg allerede lavet i min øvelse til at lave det her, så jeg må finde et nyt navn, så jeg trykker igen på omdøb, og så kalder jeg den noget meget simpelt og regner ikke med, at det er brugt tidligere. Jeg skriver gasforbrug, og når det er sket, så skal jeg have fat i tre ting. Jeg skal have fat i en dato og gasmåleren, og jeg skal også have fat i nogle informationer om den pågældende dag. Så jeg må bede om nogle informationer. Jeg skriver bed mellemrum om, og så kommer de parametre eller de programstumper, man kan bruge, og der er en her, der hedder spørg efter input, og jeg klikker og dublerer, og jeg klikker og dublerer, for jeg skal som sagt have tre informationer. Den første information er en dato, så jeg vælger dato, og så skal den have et navn, og jeg skriver aflæsningsdato. Det næste er, det starter med at være en tekst, men det skal være et tal, fordi det skal være, hvor mange kubikmeter, der er brugt. Så det her, det er noget med målerstanden. Og det sidste tal, eller det sidste information, er en tekst, så den skal ikke laves om, og den vil jeg så kalde et eller andet med noter om dagen. Jeg kalder den bare noter. Så skal jeg have samlet de tre ting, og dem skal jeg samle i en tekststreng, og der skal være tre informationer, og der skal være komma imellem. Jeg klikker ned på vælg variabel. Jeg skal nok fortælle, når jeg gør det igen. Og det første variabelnavn er jo en dato, så det er rigtigt. Så skal jeg have et komma ind. Komma. Og så nede i hjørnet, der er en, der hedder vælg variabel, så trykker jeg på den, og så kan vi se, at den første er taget, så vælger jeg den anden, og det er så et tal, nemlig målerstanden, og igen kan jeg give det et navn. Det behøver ikke at være det samme navne som ovenfor, fordi det er så de navne, de kommer til at indgå med i den tabel, vi laver. Jeg kalder det målerstand, og det var et tal, og så skal jeg igen have et komma, inden jeg tager noterne ind. Et komma, og så siger jeg vælg variabel, og så vælger jeg den sidste variabel, og jeg giver den også et navn, og det er her, jeg tror, jeg kalder den noter for dagen. Og det kan så være, om man er ude at rejse, eller om man er hjemme, eller om det er varmt, eller om det er koldt. Alt kan man skrive, det er fuldstændig frit. Det er selvfølgelig for senere, når man laver analyser. Man kan prøve denne her ved at klikke på den lille trekant, og den beder om en dato. Den foreslår dags dato. Den beder om en målerstand. Og til sidst så beder den om en note. Og jeg skriver her, at jeg er bortrejst. Og her kan vi så se, her kommer tekststrengen, og det er den, som senere bliver som en fil. Og det skal vi så til nu. Og det betyder, at vi skal benytte os af noget, der hedder tilføj til. Jeg skriver tilføj, så får jeg alle dem op, som der er, og så går jeg ned og kigger på en, som der hedder tilføj til tekstarkiv. Denne her vil nu lave en fil, der hedder, den
har ikke noget navn, men den gemmes i en mappe, der hedder Shortcut. Den vil jeg ikke bruge, fordi jeg har jo lavet en mappe til det her formål. Så jeg klikker på iCloud og går ned og vælger den pågældende mappe. Og mapperne er lidt spredt. Det er lidt forskelligt, hvordan de bliver sorteret. Det har jeg ikke helt fundet ud af. Eller jeg har ikke brugt tid på det. Jeg klikker på mappen, og så siger jeg åbn, og nu har jeg så fortalt den, at den skal gemme en tekst i en mappe, og nu mangler jeg kun at give filen et navn. Og jeg kalder den for gasforbrug, punktum, og så noget, der er vigtigt, den skal hedde CSV. Det betyder, at det er en komma-separeret version, og det er fordi, at så kan et regneark direkte læse den og tage den ind i kolonner og søjler. Nu mangler jeg kun at vælge, hvordan min genvej skal se ud. Jeg prøver at finde en farve. Skal den være varm eller kold? Jeg vælger en lilla. Og så skal jeg også have en ikon, og det skal så være et eller andet. Jeg vælger en med stjerner på. Nu har jeg lavet den, og nu er det bare at klikke på den, og så kører den. Og det kan vi se, den kommer op og beder om en dato. Den får den dato, fordi det er nu. Og så laver jeg en målerstand. 400. Og så siger jeg, at det er sner. Og er minus 10 grader. Så siger jeg OK. Det var så den første måling, og den første måling er så gemt som en fil, og her kan vi se, at der ligger et emne nede i gasforbrug. Og jeg vil ikke kigge på det nu, der er 50 byte, så det er ikke så meget, men jeg går tilbage, og jeg laver en ny registrering. Det er selvfølgelig på samme dag, men det her er jo bare et eksempel. Jeg putter en målerstand ind, og jeg skriver noget information. Hjem igen og 20 grader. Nu har jeg lavet 2 registreringer, og lad os så prøve at kigge på dem. Og for at gøre det, må vi springe over i arkiver, og vi må gå ned i mappen. Vi skal selvfølgelig vælge iCloud. Jeg har valgt at gemme den på iCloud, sådan så at jeg kan lave registreringen på min iPhone, og så senere sidde på min iPad og lege med selve regnearket. Nede i bunden er der mit gasforbrug, og I kan se, der er 104 bytes nu, og det er fordi, der er cirka 2 inddateringer. Det her er en tekstfil. Det er ikke et regneark, og man kan se op den, der hedder tabeldata blev importeret og kan justeres. Det vil jeg ikke gøre, men jeg vil bare vise, at der er en mulighed for at lave forskellige ting. Man kan blandt andet bruge semikolon som adskillelsestegn. Jeg har brugt kommaet. Hvis man forsøger at rette i kolonnestørrelser og lignende, så slipper man ikke godt fra det, men hvis man klikker tilstrækkeligt meget, så spørger den, om man vil redigere, og så siger man ja, det vil man gerne. Og det, der så sker, det er, at tekstfilen bliver nu lavet om til en regnearksfil, og i den kan man så lave alle de geniale ting, man kan lave i et regneark. Jeg vil bare vise her, at jeg vil lave kolonnerne større, så jeg klikker på B og trækker de 2 små parallelle linjer til at gøre felterne lidt større. Det var C-feltet, som er lige A-feltet, og det gør jeg også lidt større. Så nu står de pænt, og nu er det bare et spørgsmål, om man selv går i gang med at lave noget statistik eller kurver eller lignende. Det er så op til dig at fortsætte med det. Hvis vi lige lukker denne her fil og ser, hvad der er sket i vores mappe, så kan vi se, at der er kommet 2 filer nu. Der er en fil, der er en tekstfil, den der er på 104 bytes, og så er der en, der hedder gasforbrug, som er en Excel-fil. Og når man åbner den, kan man se, at den er grøn oppe i øverste hjørne. Her kan man se selve programmet, og der er mulighed for at vise mere, og det
har jeg valgt her, at jeg tager tallet, fordi det er måske ikke så smart, at det kan være negativt, og det er måske heller ikke så smart, at man tillader decimaler. Det kan man så fjerne, hvis man har lyst til det. Men nu har jeg så gennemgået, hvordan man sætter en genvej op fra A til Z, der indsamler data, og jeg har brugt mit gasforbrug som eksempel. Nu er det op til dig. God fornøjelse. Det er sjovt, og det er effektivt.